Hej, så Kevin for DK Retro. Vi er tilbage med en lille video. Vi kommer til at vise lidt nyt sortiment, der er kommet hjem og kommet op på shoppen. Det er allerede oppe, når I ser den her video. Så gå ind og tjek det ud, og husk, vi har masser af andre tilbud. Så tjek det ud, dkretro.dk. Vi har fået noget Nintendo hjem. Nintendo 64. Vi har fået en NES hjem. Begge to med controller, selvfølgelig. Det hele er testet igennem. Der er kommet en Genie hjem til en NES. Selvfølgelig controller, eller strømforsyning og sådan noget. Så har vi en PS3 Super Slim mere på lager. Den er også inde på shoppen. Controller dertil. En PS2 Slim lige under den kasse der. Sammen med controller selvfølgelig. Så har vi fået noget Super Mario 64. Bulldozer eller Blastozer. Japansk spil. Pokémon Stadium. Super populært. Så har vi fået 2 lækre NES-spil hjemme her. Der er både Super Mario Bros. 2 og Super Mario Bros. 1. Så har vi fået et SNES-spil hjem. Et bilspil, World Championship. Og SingStar pack, dog uden manual, mellem box og receiver. Det er altså wireless SingStar controller. Så har vi fået et Commodore-spil hjem, Jack Attack. Game Boy Pocket. Super lækker lille en. Man bliver helt overrasket over, hvor let den er. Ja, den er også kommet op på shoppen. I blå, vi har en hjemme i rød, lige pt. også. Ninja Attack. Playtime, fra Playtime. Gammel holdt retro-konsol. Fra, jeg tror den er fra 88. Så ja, det er sgu lidt retro. Super Mario Land til Game Boy Classic. Kan selvfølgelig også køres på Game Boy Advance. Den her med en lidt trælsligt label. Men det virker. Og så Wario Land. Lidt det samme. Lidt farvesligt label. Og så har vi fået, jeg kan faktisk ikke udtale det der, Turrigat Guard. Ja, I butchered that. Hjem til Classic også. Så lidt fede ting der. Så har vi også fået mere Skylanders hjem. Og lidt forskellige portaler. Jeg mener, det der, det er Traptamanium. Og så har vi en Room Portal. Og så har vi 2 Arc Portals der. Som virker til forskellige figurer, forskellige spil. Alt det står selvfølgelig beskrevet ind på produktbeskrivelsen. Og nogle masse nye Skylander-figurer, der også er kommet op på shoppen. Enkelt Infinity-figur sammen med de her. Jeg skal være alene om, jeg ved ikke, hvad det her er, men det er til Disney Infinity. Så har vi også fået nogle nye spil hjem. Nogle nye Wii-spil. Skylanders, apropos. Narnia Manhunt 2, det har jeg aldrig spillet på Wii, men jeg spiller det på andre konsoller. Tony Hawk, The Legend of Spyro, Dawn of the Dragon, gode gamle klassikere, Time Crisis 2, Conflict Zone, og så har vi fået et Red Dead Redemption hjem til PS4. Vanvittigt godt spil. Ja, der er også Rayman. Så har vi også fået Mario Sonic Olympic Games, både Beijing og faktisk ikke huske, hvor det var henne i Beijing, det var i 2008, og så kan jeg ikke lige huske, hvor det var henne. Det er 2 af dem. Super Mario Bros. Wii Fit, Wii Play. Endnu et Olympic Games. Noget PS2, Need for Speed, Gran Turismo. Masse vi har på lager. Ikke noget, der ikke er at finde på shoppen før det her også. Dog et par titler her, som vi ikke havde før. Burnout Paradise, Saints Row the Third. Og så er der også kommet Assassin's Creed Black Flag. Mit absolut yndlings Assassin's Creed spil. Fordi jeg er total, det tror jeg har sagt i en video før, men total fan af alt det her pirat noget. Så ja, super fedt. Så har vi også fået en guitar hjem til Guitar Hero. Vi har nogle flere. Det er dog nogen, der lige skal laves lidt ved. Det er store problem med sådan nogle her. Og det har det altid været. Det er store problem med de her controller. Folk, der har haft med Wii Fitboards at gøre, de her bræt, man kan stå på for at lave noget Wii Fit og Wii Fit Plus spil og sådan noget, det er, at der simpelthen kommer, jeg kan ikke huske det danske ord, corrosion ved batteri, der man stikker batterierne i, hvor det ligesom får kontakt. Og det er nogle af de ting, man ser med dem her, når der bliver efterladt batterier i dem over længere tid, så ødelægger det simpelthen bare dem, de her små, man kender dem, de her små spiraler, der ligesom laver kontakt. Så det er noget, jeg skal have skilt og repareret, og ja, så de virker igen. Men der har vi jeg tror det er en 3 stykker,
til PS3 og et par stykker til PS2. Så det er noget, der skal laves, men ja, det tager tid, så bær over med mig, men de skal nok se dagens lys på shoppen, så ja. Vi skal også lige se på nogle andre ting, som endelig er kommet på shoppen, som jeg har teaset med før. 2 seconds later. Ja, så er det endelig kommet på shoppen. Sindssygt mange. Jeg tror, der er lige knap 100 titler til PC. Og det er måske ikke det mest spændende for alle, men der er nogle ret fede titler i band. Nogle af mine absolut yndlingsspil, jeg har spillet igennem tiderne. Baldur's Gate, Hellgate London. Desværre ikke lige så godt, som man havde håbet på dengang, men jeg elskede det spil. Ja, Alien vs Predator, og super fedt. Der har vi endda en hjemme i emballage, hvilket er ret sindssygt. Og det er endda etteren, så det er endnu ældre. Ja, Duke Nukem, noget GTA, der er en masse Battlefield og Medal of Honor. Nogle big box med, eller ikke de her klassiske big box med papkasse, men Allied Assault og en masse andet, hvor der ligesom er de her collectors, eller collections, og det samme med Battlefield, og så er der et enkelt Brothers in Arms. Så har vi fået sådan lidt mindre spændende titler hjem, måske ikke for alle, dog vil jeg sige Tycoon, både Zoo og sådan nogle byggespil, de er ret populære. Der er noget Sims Medieval, Globetrotter er et ret populært titel, og så selvfølgelig Need for Speed Underground 1, også super, super fed. Fedeste strategispil, ja, elsker dem her. Jeg har ikke spillet dem alle sammen, og det er heller ikke alle sammen i min optik, der er lige så gode. Men klassikere Red Alert, Red Alert 1 og Red Alert 2. Så har vi Command & Conquer The First Decade, også rigtig fedt. Det er simpelthen, så kan man bare slå sig løs med en masse spil i Command & Conquer-serien. Generals, det vil jeg nok sige er mit absolut yndlings sammen med Zero. Og så tror jeg ikke, den var særlig populær, men Command & Conquer Renegade, som var det her første Command & Conquer-spil, hvor man kunne spille op fra, som almindeligt, man kender, og ligesom lave nogle strategiske bevægelser, og så kunne man spille, hvad det hedder, first person, ind i baserne, man ligesom har bygget, og skulle nogle objectives og noget. Mega fed idé og koncept. Så har vi en masse forskellige Star Wars, Battlefront, Rogue Squadron, No Republic Commander, Galaxies, Empire at War. Så kommer vi op til noget Quake, Unreal Tournament, vanvittigt fedt first person shooter, som jeg i øvrigt var vanvittigt til, dengang jeg var en ung knight. Doom 3, No Dawn at War, Warhammer 40k, Thief Collection. Så har vi også nogle titler her, og det er nogle jewel case. Der har vi blandt andet Darkstone, så har vi Heroes 3 of Might and Magic med Complete, Blade Runner, det er fedt. Star Wars Force Commander, så har vi igen et Rogue Squadron i 3D, så har vi Cultures, det har jeg aldrig spillet, men det kan der nok sikkert også noget. Disney Mulan, der er lidt Disney-fansene derude, og Disney Kejserens nye Flip. Så har vi et Hugo-spil her i en jewel case, og så Battlezone 2 Combat Commander. Og en masse Diablo 2, Diablo Expansion Sets, Lord of Destruction, Warcraft 3 Reign of Chaos og Warcraft 3 Frozen Throne spil. Ja, masser af dem. Alle sammen selvfølgelig med CD-key og det hele. Og så et par enkelte PS1-spil her. Både for Segen og Warhammer. Så Warhammer Dark Omen, som jeg synes og mindes, jeg elskede dengang. Men jeg synes også at mindes, at jeg simpelthen ikke kunne finde ud af det, fordi jeg ikke var særlig gammel, da jeg spillede det. Så, ja, nogle big box spil. Nogle Gothic Universe. Ja, 13. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det her hedder. Udover det. John Deere. Farmer. North American Farmer. Så har vi Hidden and Dangerous. Et en verdenskrigsspil. Rollercoaster Tycoon. Så har vi Dungeon Siege Deluxe.
Dungeons, sådan et, ja, sådan et Dungeon-spil, som det er nok det nærmest, man kommer til noget i dag. Det er nok noget MOBA-lignende noget. Så har vi 2 cardboard boxes af StarCraft 2, Wings of Liberty. Har vi nogle lidt ældre her. Call of Cthulhu, Prisoner of Ice, Complete. StarCraft 1, også Complete. Så har vi et Chessmaster 7000. Ja, det er Complete og stadigvæk i ubrudt folie. Så har vi et Command & Conquer The Covert Operations. Ikke Complete. Det er med spil og sådan noget, men det kan I se ind på shoppen, hvad der ligesom er i det. Det var bare lige en lille kort video med, hvad vi, hvad der er kommet på lag. Den er ikke ny længere, men den er altså lagt på shoppen i noget tid. Men den her, altså nu er det ikke fordi, jeg er den store Xbox-dreng mand. Men den her Modern Warfare Edition, den er altså super fed. Så den er også inde på shoppen. Så ja, og så har vi jo In All Its Glory stadigvæk. Det er overhovedet ikke engang halvdelen af det, jeg har taget at lægge efterhånden. Men der er sindssygt meget her. PS2, lidt Xbox, bagved Xbox, der, NES, DS, PS3, PS1, Wii U, PS4, Gamecube, Xbox Classic, PSP, ja, UMD, PSP Film, PSP Vita, eller PS Vita, som det hedder. Ja, så et hav af konsoller. Der er stadigvæk en masse andet, som slet ikke er der er ikke tid nok i videoen. Eller jo, det vil være, men det vil også bare være kedeligt at gå og kigge i plastikkasser med alt det, vi har. Det kan findes på shoppen, og hvis der er noget, I sådan har du det her, eller det her, det kan jeg ikke finde, eller er det her noget, du får hjem, skriv til mig, så kigger vi på det. Alt kan skaffes. På sådan en nordjyde som mig. Så ja, tak for jeres tid, og som sagt, dkretro.dk. Følg os på Facebook, Instagram, YouTube. Vi har også lavet en Twitch. Jeg har ikke lavet noget derinde endnu, men der har vi en ambition om nogle forskellige ting, vi skal lave derinde. Og vi har samlet lidt ting til nogle auktioner og noget, som jeg ved, nogle af de andre retro spilbutikker, de kører. Og jeg kan egentlig godt lide konceptet med det. Med at der er nogle ting, man ligesom kan købe, som, hvad kan man sige, jeg ved ikke kommer til at sælge på shoppen. Noget jeg ikke har omsat for produkter, jeg ikke har skubbet ud i lang tid. Så ja. Tjek det ud ind på dkretro.dk.